Dette lille uddrag af menneskehedens analyser, som de vil få at høre nu, har jeg kaldt menneskehedens i gudsbilledet. Menneskeriget i gudsbilledet. Og i en tid, hvor verden, eller menneskeheden, er sunket ned i en meget stort mørke, eller gennemlever den såkaldte dommedagsepoke, der kan det jo have sådan en betydning, at man har til standser op og ser på tankearter, der kan lyse lidt op i tilværelsen. Der er mange mennesker, der mener, at der er ikke noget som helst stor styrelse eller forsynsstyrelse, og tror derfor, at det hele er tilfældigheder. De går også nær en stor frygt for den krig, der skal komme, og for de mange andre ubehageligheder, som det fører med sig. De har jo også grund til det, eftersom at verden jo ser ting nu, som den så at sige aldrig før har set, med hensyn til udfoldelse af det dræbende princip. Vi ser jo, at menneskene er kommet ind i en tilstand, hvor religionerne har tabt sin magt over den store del af menneskeheden, i hvert fald over de, der styrer, de der i regeringer, og dem, der leder, dem, der har magten. Og derfor, eftersom de er gudløse, så har de ikke anden opfattelse end denne, at man må forsvare sig ved magt. Og derfor er det i en længere periode, har menneskeheden i kolossal udstrækning offret umådelige energier og økonomi på at skabe evnen til at mangfoldiggøre det dræbende princip, således at de i dag er i stand til at udslette millionbyer med deres befolkninger og kulturværdier, og tror dermed, at de kan redde verden. Og så er der tendenser til en anden retning. Religionerne har dog efterladt nogen virkning, og de lidelser, som en hel del mennesker har gennemgået i tidligere liv, de har også gjort sin virkning, så der findes jo en hel del mennesker, som ikke har tabt troen på det gode, netop fordi de selv er blevet udviklet i human retning. Derfor findes der også side om side med det dræbende natur, også frisk natur. Der er jo dannet fredsligaer, fredsforeninger, og der er gjort forsøg på, eller i hvert fald, der er forsøg på at skabe en verdensregering. Det ser vi jo i kraft af FN. Vi ser således, at der er tendenser til at forandre menneskeheden. Men kan vi yderligere blive klar over, om der er noget lyspunkt for menneskene, om der er et guddommeligt mål for menneskene? Det kan vi godt. Vi kan se tilbage til Bibelen, der er det jo blevet spået, så Gud sagde, eller den udtrykker det på denne måde, at Gud sagde, lad os gøre et menneske i vort billede efter vor lignelse. Og hvad vil det sige, Guds lignelse? Hvis vi vil finde Guds lignelse, så må vi forstå, at det er Guds skabelse. Den metode, den måde, hvorpå guddommen skaber, det er den måde, der er målet for mennesket. Og denne måde at skabe på, den har vi lige os. Vi lever midt i denne store, jeg vil også sige, denne mangfoldighed af skabelsesprocesser. Og hvis vi iagttager de processer, som er færdige, så ser vi, at de alle sammen uundgåeligt, urokkeligt, er til glæde og velsignelse for levende væsener. Der er ikke et eneste tilfælde, hvor de ikke er til glæde og velsignelse. Altså guddommens skabelse har dette formål i sine slutfærdshytter at skabe glæde og velsignelse for de levende væsener. Vi kan se på vores egne organismer, når vi ser på dens hundreder af forskellige funktioner, befordret af særlige organer, der passer ind i hinanden, og de virker så fuldkomment, at vi ikke mærker noget til det. De virker automatisk og bevirker, at vi har et fuldkomment redskab, igennem hvilket vi kan opleve den fysiske verden. Og når vi da ikke selv griber ind i det og ødelægger dette redskab. Vi ser forledes, at denne organisme er så fuldkommen. Det er ikke blot hos menneskene, men det er også hos dyrene. Vi har øjne at se med, ørerne og høre med. Vi har hænder, med hvilke vi også kan skabe. Vi har en umådelig masse store boder i form af denne organismer. Og så har vi også indre organer. Vi har jo disse, der skaber vores bevidsthed. Ser vi på andre realiteter i naturens skabeprocesser, så ser vi også, at de modne frugter, de smager jo dejligt fra at have gennemgået et stadium, hvor de var sure og bitter.
Men vi ser der, hvor de er færdige. Der er de velsmagende, der bliver de til glæde og velsignelse for levende væsener. Der er mange skabelsesprocesser, der ikke er færdige, og dem tager menneskene fejl af. De tager fejl af, når de siger, at der er ikke en Gud til, fordi så kunne Gud ikke tillade, at menneskeheden udløste krig. At mennesket befandt sig i sådanne tilstande, hvor de myrdede og dræbte, og hvor de stærke undertrykte de svage. Og det er jo rigtigt. Hvordan skulle de kunne se andet, når der er tale om mennesket? At skabe et menneske op fra at være et dyr, for sådan foregår skabelsen. At skabe en menneske op fra at være et dyr, og til det færdige, fuldkommende menneske, der er så totalt fuldkommen, at der ikke på nogen som helst måde kan ske noget lidelse, eller smerte, eller noget som helst fra dets manifestationer, men hele tiden udstråler et væld af lys for sine omgivelser. At forvandle dyret til et sådan væsen, det kræver millioner år, og da menneskene kun er bevidst i det ene liv, det nuværende liv, de lever, og så har de jo ikke ret meget en udsigt over dette vældige panorama. Men de må jo lære at forstå, at de selv er evige, at det liv, de nu har, det er ikke begyndelsen. Hvis det var begyndelsen, så var der ikke det mindste retfærdighed til i verden. Så var alting fuldstændig ødelæggende, saboterende. Det var det eneste ideal, der ville være, det var jo så, at man netop blev så overlevet til at dræbe og myrde, som det ser ud til, at menneskene i den grad jo stræber efter. Men nu er det engang ikke således. Vi kan jo se på menneskeheden, at den er anderledes i dag end for 1000 år siden. Og tager vi menneskeheden i dag, kan vi jo se, at vi kan udpege menneskelivet, der står på sten, alderstadiet, og frem efter på andre stadier højere op, til vi kommer til det højeste kultiverede menneske her på jorden. Der er meget en forskel på en neandertalmand eller en stenaldermand, og så et højt udviklet kulturmenneske i dag. Særlig grad er synlig af guddommens skabelse med mennesket, det er dette, at det er blevet kolossalt geni i teknisk skabelse, i teknisk fuldkommenhed. Hvad mener man om elektronhjernerne? Hvad mener man om alle de mange mangfoldige maskiner? Og denne udvikling fortsætter stadig. Der kan man jo ikke sige andet, at guddommen forbedrer. Det er ikke teknikken, der er noget i vejen med, men det er skaberen af teknikken. Men vi må jo se, guddommen må udvikle noget ad gangen. Vi bliver ikke til et fuldkommen menneske lige på et mirakel på et øjeblik. Det må tage sin tid. Og der kan vi jo jagtage hvorledes den tekniske udvikling er nået op til et vældig højt stadie. Men nu er det jo det, der er jo andre sider ved mennesket. Det vil altså sige, sider som de nu repræsenterer dyret. De har nedarvet fra den dyriske tilstand. Der er had, der er egoisme, der er havesyge, der er skinsyge, der er jalousi. Der er så mange ting, og der er, som er med til at ødelægge forholdet imellem menneskene. Det bryder op i deres natur, og det kommer til et udbrud samtidig vældige eksplosioner. Disse her og der andre tider bliver til en længere tid, hvor de går og er hadefulde og ikke kan komme af med denne onde. Så denne side af mennesket er ikke så langt fremme, men vi kan se, at den er også under udvikling. Og det er jo disse ting, vi må se på, for at kunne bedømme, om mennesket virkelig er under en forvandlingsproces. Og der ser vi jo også, at der findes mennesker, der er langt fremme, nemlig i dette ikke at kunne nænde at gøre det onde. Det ikke at kunne nænde at gøre det onde, det er jo det samme som at man er kommet længere frem i guddommens billede. Det er jo netop det at komme frem til at give liv, til at skabe, så det giver glæde, lys og lykke. Og vi ser på menneskene, at de står på forskellige trin i dette. Nogen kan nænde at gøre meget ondt endnu, andre de når frem kan ikke nænde at gøre nær så meget ondt. Nogen kan heller ikke nænde at gøre det, og sådan kan vi blive ved. Og denne udvikling fortsætter altså. Så denne udvikling kan også yderligere blive understreget, det bliver til kendt skærning derigennem, at denne forfærdelige lidelse, som menneskenes dyriske tendenser bevirker, den skaber en ny evne i mennesket, nemlig den humane evne. Intelligensen, som de har fået udviklet, og på hvilket den tekniske udvikling er baseret, den har ikke noget med følelser at gøre. Menneskene vil jo ikke følelsesmæssigt, fordi de er meget intelligente.
Derimod, så længe de har de dyriske tendenser, så benytter de denne intelligens til at blive de andre overlegen, til at hæve sig, til at få magt og besiddelse, og til at kunne undertrykke andre. Men derfor skal der en anden evne til. Denne anden evne kan ikke vokse på samme måde som intelligensen. Den kunne kun komme til, den kan kun udvikles af de erfaringer, som menneskene gør igennem lidelserne, igennem sygdommene, igennem alt det onde, de har gjort imod deres næste. Se, disse tilstande, som mennesker der kommer igennem, de afføder i mennesket en evne til at fornemme lidelse. De bliver mægtigt bevidste i, hvordan lidelser virker. De kan blive så bevidste i at føle lidelse, så at de kan mærke det, når deres næste er kommet ud fra lidelse, så kan de mærke det i deres egen bevidsthed. Og når så vidt, så begynder man jo der ikke kanende at påføre andre mennesker ondt. De intelligente ved godt, at det går ondt, når man er ubehagelig mod sin næste. Men de ved det ikke af hjertet. De har ikke denne evne, der siger dem, at det kan man ikke gøre. De har ikke det, der får dem til ikke at kunne nænde at gøre det. Derfor kan man regne med, at alle de kolde, intelligensmæssige væsener, de har endnu tilbage at udløse en hel masse handlinger med deres intelligens, som kan give dem erfaringer for, hvordan man skal anvende sin intelligens. Og give dem denne udvikling af evnen til at føle kærlighed, eller næste kærlighed. Vi ved jo også fra fortidens viser og profeter osv., at det er jo det, at man skal elske sin næste. Kristus har jo sagt det hele i en nødskal. Du skal elske din Gud over alle ting, og din næste som dig selv. Det er alle loves fylde. Og det er jo det. Hvis de vil lægge mærke til det, så vil de se, det er det, der er det fundamentale i dag, i menneskehedens mørke epoke. Den vil så føre til den ting, som vi også kan se. Vi ser jo, der er dannet et FN, altså det er jo det første forsøg på at danne en verdens øvrighed. Men denne verdens øvrighed er jo ikke mægtig nok endnu, for den skal nå frem til at have magten. Så længe der skal være militær, så skal den have magten. Og så ser vi med mange andre foreteelser. Vi ser de humane foranstaltninger, vi ser evnen til at lysten til at hjælpe de underudviklede lande. Vi ser, at det vokser mere og mere frem til disse tilstande. Og jeg kan naturligvis ikke komme i alle de detaljer, men det vil altså ende med, at hele menneskeheden, det vil nå frem til at være at udgøre et folk, et rige. Der vil ikke være mere end et land i verden. Og der vil ingen valutavanskeligheder være, og der vil den gene forsvinde fra verden, som i dag eksisterer i form af penge. Penge, det er jo en værdimåler ved hvilket, og en magtfaktor ved hvilket mennesket kan tilegne sig værdier og behageligheder, goder, som de i virkeligheden ikke gør noget for. Derfor vil penge forsvinde fra verden, og den eneste værdi, der vil være i verdensstaten, er nemlig menneskets evne til at skabe. Alt hvad der eksisterer, jordens rigdomme, metaller og olie osv., alt det ejer alle mennesker. Der er ikke nogen koncerner eller aktieselskaber eller private, der kan eje oliekilder eller guldminer eller noget af det. Det ejer hele verden, men hvert eneste menneske ejer evnen til at være med til at danne det om til glæde og velsignelse for menneskene. Og det er denne evne, verdensregeringen vil få. Og den vil få sit arbejde med at økonomisere med at udvikle, så hvert barn, der kommer til verden, vil altså blive uddannet i den højeste, det fag, hvor det har sin lyst og sin interesse. Og når det når frem til det stadium, så vil det nemlig komme til at arbejde i sin hobby. Verdensstaten vil vide, at det kan ikke gavne at sætte et menneske til at arbejde i felter, hvor det ikke har lyst. Derfor vil det jo kunne udfolde mere, og så er det endelig det, at den arbejdstid, de vil komme ud for, det er kun lige akkurat. Det skal betale de værdier, det der koster det selv at eksistere. Det skal ikke betale for sine børn, det skal ikke betale for sin hustru. Alle væsener betaler igennem den arbejdsepoke, de kommer til at få, når de er cirka 20 år, og så frem til de ikke skal arbejde mere. I dette, der kommer de til at, i disse arbejdstimer, de der skal udføre, der er det medregnet deres barndoms og deres alderdom og deres syge tilstand. Således at intet menneske kommer til at leve på andres bekostning.
Og så forstår man, når der ikke er penge, så er der ikke noget, der kan stjæle. Der er ikke noget, der har værdi. Man kan ikke gå hen og sælge, man kan ikke gå hen og købe. Man har kun sit pas gå på. Man har beviset for, at man har udført det, man skal gøre. Og så har man den adgang til den levestandard, som netop er gældende. Og således vil dette rige blive et strålende rige til glæde og velsignelse for alle mennesker.